Hej, god aften Danmark. Hej Latoya. Jeg hedder Bjørn, jeg er 19 år gammel, og jeg kommer fra Odense. Og jeg er nok en af de største Jackson Family fans, der er derude. Jeg har været fan siden jeg var 8 år gammel, så det er jo i 11 år efterhånden. Og da jeg hørte, at Latoya kommer til Danmark, så blev jeg nødt til at sende en video ind til jer, fordi at det er simpelthen en af mine største drømme at møde en fra Jackson-familien. Bare lige så I kan se, hvor stor fan jeg egentlig er, så har jeg lagt en lille smule af min samling ud. Det er kun mine vinyler det her, så det er en lille del af det, der er meget mere, hvor du kommer fra. Jeg har også lige en lille besked til Latoya. Hey Latoya, I just want to say that I love you and I love your family. And it's been a lifelong dream to finally meet a member of the Jackson family. So I do hope that you will make my dream come true. I love you. Og til god aften Danmark. Jeg håber også, at I vil hjælpe mig med at gøre min drøm til opfyldelse. Og jeg har fulgt med i Jackson-familien i tykt og i tyndt, specielt under Michaels retssag. Var det som om, at man måske var den eneste, der var på hans side. Det gik jo godt i sidste ende. Så jeg håber, I vil hjælpe mig med min drøm, og jeg skal i hvert fald ind og se interview i Latoya i aften. Hej hej.